Jeg har en blå kompressor her. Den her, den har jeg købt i Fredericia, der var 13. Den gør sådan her med lyden. Den pakker det og skubber det og presser det sammen, så dine toner, de ligesom bliver lige høje. Den er også fed til sådan noget... nu spiller jeg ikke så meget funk, men altså sådan noget... og med. Det er min kompressor, og den kan noget andet skæg også, hvis man ligesom synes, at det her ikke er nok gain. Hvis nu ikke det er nok, det her.